Det er den bedste. Den er speciel ligesom dig, Luca. Og så er Anders, han kører sodavand. Han har bare sådan en bag i dag. Eller hvad man nu siger. Men det er zero, så det er ikke så godt alligevel. Det er light, det sætter sig et. Nej, det sætter sig et. Ja, okay. Ægte mænd, de drikker light-produkter. Går det? Ja, også light mejeriprodukter. Hvad så? Er du spændt? Ja. Er vi lige ved at finde ud af, hvordan at vi vil spise Luca? Så har man jo været ekstra smart. Så tager man herhen. Der står tryk på døråbning, altså hvor dumt kan man. Og vi skal donere det. Nej, tryk. Nej. Okay. Nej. Hvad er det for noget, Luca? Hvad er den tøj? Og den ligner, det ligner babe. Fuck man, det er sådan noget babe noget. I call this one. Mens Luca bare forsvinder i baggrunden. Cordon bleu. Nej. Cordon bleu. Cordon bleu. Åh, vi kan få pizzaburger sgu da. Oh my god. Du er en anden med. Pizzaburger. Andrea, jeg tror sgu, vi skal have pizzaburger i aften. Og der er lige præcis en halv til hver af os. Og den er easy to eat. Så er det sådan noget, Luca skal. Hvorfor er I så afvist på? Ja, hvad valgte vi så, Andrea? Jeg siger det bare. Salami. Jeg siger ikke, det er farligt, And that's a statement. men det er lidt farligt. Jeg har aldrig hørt den der sang om skumbananer. Næh. Ja, omkødet, det er sådan skumbananer, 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 Hold nu kæft. skumbananer. Jeg kan det, Lukas ud. jeg kan det sodavand, men mest af alt kan jeg lide skumbananer, skumbananer, skumbananer. Vi kender dig ikke. Jeg tror, du er fuld allerede. Hold kæft. Men det er skumbananer, de ligger der. Og som I alle sammen ved, så stjæler fattige mennesker. Og Jakob stjæler fra de fattige. Jeg er bare fugle. Pizza. Og æder med mig godt nok mindre, end jeg regnede med. Vi ser jo også i går. Mig og Anders, vi indtager en salami. Hvordan er det så, man laver sådan en? Jeg tror bare, du skal lade dem ind i ovnen, uden at spække dem oven på hinanden. Og bagefter skal du spække dem oven på hinanden. Ja. Sejt. Kæmpe hat. Så kan I bare ligge der bag noget sol, I kan. Kig lige. Det er nok ikke vente Morten her. Sidste. De er ikke i syge i hovedet. Det er kaput. Luca, vi skal lige have en vurdering. Hvordan er situationen? 5 ud af 7. Mads? 3 ud af 7. Anders? En kokkehat. Nu laver vi ordentligt ovnetricks. Anders, hvordan fungerer sådan en ovn der? Vi skal lige på instrumentbrættet, så skal vi lige indstille. Okay, hvor mange skal den op på? Mange. Sådan noget varm luft, tror jeg. 1000 grader. Du kan gerne have kattemad på sin. Men det bliver hende der, jeg er ligesom hende der nordmanden der, jeg har halv kat. Prøv at sige noget på kattesprog. Anders? Yes. AOB-fans herhjemme. Der er magnet. Ej. Det er ikke godt. Så er det Anders rigtig cute. Ægte pariser. Det er derfor, vi skulle tage parisertoast i stedet. Ja, nemlig. Det er mig, der redigerer videoerne. Det er derfor, de er så gode. Den pizzaburger, den skal den i ovnen, det skal være lige nu. Man kan godt fornemme, hvem der er kønne i forholdet. Så altså godt, du kan sætte den ind nu, Anders. Jeg tror godt, vi kan vente det. Anders, sæt nu vejen. Det behøver jo ikke være preheated. Så ind med den. Det her, det kræver finesse.
jeg tror, der skal lidt længere ned i år. Sådan. Ja, men det kan godt gå. Og kan slide nu. Så kører vi. Og du kan lade musen nu. Nu starter ventetiden. Og Ja, her der er ser en, vi en der er en, der glæder sig. Hej. Jeg hedder Mads. Han tror, han er fra Randers. Men det er han ikke. Du kunne godt ligne en, der hed Bilal. Hvad? Nej. Anders, hvor har I lokaliseret salten henne? Ja, salt. Hvor er det henne? Ja, det skal jeg vise dig. Hvad er for en salt? Mere salt. Ja, det er alle, de har, eller hvad? Og vinderen kan snitserveres med 300-400 gram salt. Og hvordan går det så burgerne? Vi er stadig ikke færdige. Nej, det er ikke. Det var ærgerligt.